God fredag aften. Den er 20 minutter i 8. Jeg vil gå i seng og se Netflix. Jeg er stadig ved at se den der The Witcher. Jeg synes, den er vildt flot og spændende. Så med Netflix er jo noget, sådan jeg laver, når jeg er færdig med andet, jeg godt kunne tænke mig at lave dag. Klokken er 208, så jeg er sådan set færdig med min dag nu. Jeg vil ikke uploade den her lige nu. Det var dog ikke min plan, men det kan jeg selvfølgelig gøre. Jeg vil godt lige uploade den her også. Men klokken er sådan kvart i otte snart, så jeg har nogle timer indtil midnat. Jeg kan ligge og se den her. Jeg synes, den er super flot. Jeg ved ikke, om jeg skal tage et glas saftevand. Men jeg har spist spejlæg og ris også. Så jeg har fået min aftensmad, og nu skal jeg have først spist på mandag. Jeg har en ostebolle til morgen her. Det er så muligvis nok det eneste, jeg spiser om morgenen, plus lidt et stykke agurk og lidt tomat. Og de her rishalløj. Hvor lang tid holder de? Ja, de holder sig til den 29. april, så de kan godt holde mange dage. Og der er også lidt tomater her, jeg skal også spise dem her. Og det brød der må så bare holde sig til på søndag. Så jeg skal spise så lidt som muligt. Så hvad var det, vi skulle have et glas saft? Jamen, jeg er ikke sådan specielt tørstig, men lad bare få et glas med ind. Men jeg vil bare lægge mig og se den der The Witcher. Jeg vil lige tjekke, om jeg selvfølgelig gerne til TV-avisen kl. 21. Om et time og et kvarter. På grund af det, der sker ude i verden nu med krig og Ukraine og sådan. Så jeg vil godt følge lidt med det også. Og efter den der The Witcher er det min plan at gå i gang med alle de der Star Trek. Jeg vil se den gamle Star Trek fra 1963 først. Jeg har skrevet ned, der er 575 episoder, der er sygt mange. Nej, der er den der Star Trek fra 1968 her. 3 sæsoner, 75. Så er der en Star Trek 19, jeg ved ikke om der står 93. 7 Star Trek, The Next Generation. 7 sæsoner, 175, og så er der en anden en, Star Trek Deep Space 9. 7 sæsoner, 150, og så er der en af Star Trek Voyager for 2000, 7 sæsoner, 175, så det vil altså tage lang tid at se. Yes, lad os, jeg vil se videre det her.